Hej, så i dag laver jeg den her video på dansk. Jeg har lavet den samme video på engelsk, og jeg har tænkt mig også at lave den på arabisk. I den her video, der vil ham her Metatron, hvad vil han sige, eller fortælle? Han vil fortælle, at han ikke har noget problem med, hvis jeg laver en livestream med ham, hvor jeg skaffer nogle mennesker, som kan tale de sprog, som han siger, han kan tale, for at teste ham på en livestream. Men jeg har lavet en konkurrence eller challenge med ham, hvor jeg har sagt til ham, at hvis han laver en livestream med mig, hvor jeg skaffer nogle folk, som kan tale de sprog med ham, så vil jeg teste ham på en livestream og se, om han kan tale alle de sprog. Men han har ikke svaret mig, og han lærer sig om, at han kan tale 9 sprog. Tror du på, at han kan tale 9 sprog? Tror du på, at der er nogen, der kan tale 9 sprog? Han siger, at han kan tale 9 sprog. Han siger, at han kan tale engelsk, italiensk, latin, siciliansk, græsk, spansk, fransk, kinesisk og japansk. Tror du på, at han kan tale alle de sprog? Det tror jeg ikke på. Og jeg har vist på min kanal, at han ikke kan tale de sprog. Fordi jeg har vist, at han bare redigerer sin video. Han laver bare nogle videoer, hvor han øver sig på at læse nogle ting på de sprog. Men det forklarer jeg i nogle af mine andre videoer, også på min livestream. Hvis du ser min livestream, så har jeg en livestream på dansk, hvor jeg forklarer, hvad de polyglot YouTubers gør. De laver bare nogle fake videoer, som er redigeret, og hvor de læser et manuskript i forskellige sprog, og lærer som om, at de kan tale 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50 sprog. Og ham her, han lærer som om, at han kan tale 9 sprog. Men det kan han ikke, fordi han er en løgner og bedrager. Og det har jeg vist på min kanal i en anden video på engelsk, eller i flere videoer, men i hvert fald i en lang video, hvor jeg har vist det. Men i den her video her, der taler han til mig, og siger, at han ikke har noget problem med at lave en livestream med mig, hvor jeg skaffer nogle mennesker, som kan tale de sprog, som han siger, han kan tale. Og han siger, at hvis jeg er en rigtig mand, eller at en mand er mit ord, så vil jeg acceptere at gøre det. Og hvad har jeg så gjort? Så bagefter har jeg lavet en challenge. Jeg har så udfordret ham til at lave en livestream med mig, hvor jeg skaffer folk, som kan tale de sprog, han siger, han kan tale, for at teste ham, om han virkelig kan tale de sprog på en livestream med de mennesker. Han har selv sagt her i den her video, at han vil gøre det, hvis jeg skaffer nogle mennesker, som kan tale de sprog. Men selvom jeg så bagefter har udfordret ham, så har han ikke svaret på min udfordring, og har ikke accepteret min udfordring. Og det vidste jeg godt, han ikke vil gøre, fordi selvfølgelig kan han ikke tale 8 eller 9 sprog, fordi han er en løgner og bedrager. Men lad os lytte til, hvad han vil sige lige nu, men det er på engelsk. You know what? I probably shouldn't even give him the time of day. But let's do this. Exposing fake polyglots so I can prove you wrong, and then if you're a man of honor, you will admit that you were wrong. Find an Italian native speaker, find a Japanese native speaker, find a Sicilian native speaker, anyone, you choose them, not me, so you're going to accuse me that I'm vetting them, not me. Find native speakers, and then we'll have a live stream and I'll speak all these language native live with these people, so then you could stop this nonsense. Not that I care, he gets no views, like completely. It's just fun. Ja, hvis du kan forstå engelsk, så ved du, hvad han har sagt, men ellers så kan jeg forklare dig, hvad han har sagt. Han har sagt, at han ikke har noget imod, hvis jeg skaffer nogle mennesker, som kan tale de sprog, som han kan tale, og laver en livestream med ham, og de mennesker så tester ham i de sprog. Men efter jeg så har lavet en udfordring på min kanal, og har lavet flere videoer, hvor jeg har sagt, at jeg udfordrer ham, så har han slet ikke svaret på den udfordring, og han har ikke accepteret den udfordring. Fordi han er en løgner, og han kan ikke tale alle de sprog. Og han snakker om, at hvis man er rigtig mand, så skal man holde sit ord. Hold du dit ord, din lille nar. Du holdt ikke dit ord, fordi du er ikke en rigtig mand. Du ligner heller ikke en mand med det der lange hår. Og du skal passe på lige nu, fordi nu er du ikke en rigtig mand mere, fordi du har ikke holdt dit ord. Og du ligner heller ikke en mand, så du skal passe på ham der, Evildea.
og måske også ham der Kevin Abroad, og måske også ham der Days and Words Lamour. Det kan være, at de kommer efter din numse lige nu, for at hygge sig lidt med dig. Fordi du er ikke en rigtig mand mere, du holdt ikke dit ord. Og du ligner heller ikke en mand. Nej. Du hverken ligner en mand, og du holder heller ikke dit ord som en mand. Og du snakker selv om at være en rigtig mand. Han sagde, at det skulle være en rigtig mand og acceptere det her og den her udfordring. Men han har ikke selv accepteret udfordringen, der har udfordret ham. Du er en løgner og bedrager, og han støtter også andre bedrager og løgner. Men det forklarer i nogle andre videoer på engelsk omkring ham, at han støtter nogle andre løgner og bedrager. For eksempel en kanal, som her Golorimi Languages. En amerikaner, som siger, at han kan tale 10 eller 12 sprog. Og det er der ikke nogen, der kan. Der er ikke nogen, der kan tale 10 eller 12 sprog. I hvert fald ikke på et godt niveau. Og han kan ikke tale 10 eller 12 sprog. Men så vil ham her, Metatron, på sin kanal sige, at han tror på, at han kan tale de sprog, han siger. Og samtidig så Metatron, ham der til højre der i billedet der, han støtter også andre løgner og bedrager, som for eksempel Oli Richards, som siger, han kan tale 8 sprog. Og Metatron, han siger, han tror på ham. Og det samme med for eksempel Oriental Pearl, som siger, hun kan tale 6 sprog, og 5 af dem er 5 asiatiske sprog. Så vil Metatron sige, at hun er flydende i alle 5 asiatiske sprog, selvom det ikke er rigtigt. Og de mennesker, han støtter, de er løgner og bedrager. Men grunden til, at han støtter dem, det er, fordi han er selv en løgner og bedrager, som støtter løgner og bedrager. Og Metatron, du skal ikke tale om at være en rigtig mand, når du ikke er en rigtig mand, og når du er en løgner og bedrager, og når du ikke holder dit ord. Så nu tror jeg, at vi ved, hvem af os to, der er en rigtig mand. Jeg holdt mit ord, men du holdt ikke dit ord. Fordi du er ikke en rigtig mand, og du er en løgner og bedrager, som støtter løgner og bedrager.